I dag der offentliggør vi DLG's høstbetingelser fra høst 2021. Vi har valgt at gå tidligt ud, fordi vi har nogle gode nyheder. Vi er rigtig tidligt ude i år, fordi vi har lavet nogle større ændringer. Vi har lavet en model, som er mere gennemsigtig og fair for landbruget. Vi har kigget på vores lagerleje, som vi gør mere simpel. Vi har kigget på vores varebehandling, hvor der er nogle helt nye og skarpe takster til vores kunder. Og så indfører vi et nyt begreb, der hedder høstindlevering, som kommer til at afspejle de håndteringsomkostninger, vi har i høsten. Proteintillægget, det holder vi fast i. Vi har gode erfaringer med, at det kommer landmanden til gode. Proteintillægget er rigtig positivt for mange af vores landmænd. De får et tillæg, og det gør også, at vi kan importere mindre protein og fremme den et bæredygtigt dagsorden. Hvis I vil vide mere om alt det her, så kan I læse mere på dlg.dk. Der ligger høstbetingelserne, hvor der står mere om det hele. Og så glæder vi os rigtig meget til den kommende høst. Så ønsker vi jer alle en rigtig god høst. Vi glæder os til at se jer